Hej og velkommen til 13. afsnit af julekalenderen, jagten på den gyldne nissehund. Det var dejligt. I dag skal vi så åbne 13. låge, fordi vi er nået til nummer 13. Sådan. Den er lige deroppe i hjørnet, du har set nem lige finde den. Det gik stærkt. Jeg er godt humør i dag. Men så skal vi prøve at se, når jeg får den op, jo. I kan lige se en 13. afsnit, og så kan vi lige komme tilbage, når jeg engang har fået det her. Okay, Carl, der alligevel. Altså, jeg blev bare jagtet her meget af sådan en uhyggelig mand, ikke? Og han var bare sådan helt hvid i hovedet og lille næse og sådan noget langt hår. Var det Michael Jackson der? Wow! Det tror jeg ikke der. For helvede, hvor var det uhyggeligt, mand. Og hvor er vi overhovedet henne? Jamen, vi er på det, jeg tror, jeg vil kalde... Var det ikke den, han sad og... Au! Den røg jeg ikke den der! Det er alligevel! Jeg var klar. Helt klistret! Au! Hey! Undskyld der. No shit'en, du. Tak der. Ikke problem der. Okay. Jeg tror du bare, vi kan holde skjul her? Yeah. Jeg tror ikke... Der er jo en seng, så det ser ikke ud til, at han bruger meget der. Nej, det gør det ikke der. Så tror jeg, vi skjuler os heroppe lidt. Det gør vi. Mens vi flygter fra politiet. Ja. Hvad skal vi lave der? Det ved jeg ikke. Hvad gør man, når man sådan er sådan en modstandsbevægelse eller det ved jeg ikke. Hvad gør man? Det ved jeg ikke. Skal vi ikke prøve at finde nogle ting herinde? Så vi har noget sjovt. Så skal vi lege lidt med det. Uhyggeligt? Ja, det gør det. Okay. Der er sgu ikke noget i væggen, Carl. Der er heller ikke noget i den her kasse der. Men det der burde være i kassen står der. Det er meget mærkeligt der. Der står overhovedet ingenting. Hvor fanden? Skuffer! En god overgang. Der er ikke en skid i de her skuffer, mand. Wow! Wow! Dr. Phil er lige vel der, mand! Hold da kæft! Carl! Prøv at komme her der! Kom lige her der! Det tog sig godt af, Carl. Det er pisse spændende, ikke? Det er min datter, ikke? Og så har hun har ikke nogen mor eller far, og hun har AIDS, ikke? Og hendes hund, den er død, og det er pisse synd for hende, ikke? Og så er der godt kommet sådan en dame, ikke? Og det er pisse synd for dig. Det tog sig godt, at så kommer jeg! Hvad er der, Carl? Hvad der? Prøv at tjekke den her. Nå, hvad? Alligevel! Hvad der? Tror du, hun klarer den, hende der pigen der? Ja, det lyder godt nok frygteligt. Hvor selv for hende? Med AIDS og hendes hund, ikke? Jo, det er jo næsten ikke blive værre. Nej. Hvor har du fundet pistol? Hvor fandt du den her? Den fandt jeg lige skuffet. Nå, hvad? Sammen med dem her. Ikke bank i håndhjert! Nå, hvad der? Hvad der? Nå, hvad? Matchen? Nej. Hvorfor griner du så mærkeligt der? Det var en forsamarbejde. Ja, det er vel meget sjovt. Haha, der. Jeg havde... Nå, så bøj til siden. Helt skørt, det der. Den er ret vild, den her pistol der, ikke? Shit, der er ikke mere ammo. Men
Hvis vi kan finde noget, så har jeg faktisk en ret ond idé med den her pistol, Carl. Der, prøv at hjælpe mig. Jeg ved ikke, hvad der er sket der. Jeg kan ikke komme ud. Hold nu op med at fjolle rundt der, ikke? Det gør det heller ikke der. Hvorfor går du sådan der? Fordi så ser du ud som om den er ladt. Ja. Glem magasin. Shit. Jeg skal gå. Jeg tror ikke, at verden han kan høre os. Det ved jeg sgu ikke her. Men han sidder vel stadig inde i køkkenet. Det gør han pas meget på. Og er helt stille der. Jeg tror sgu ikke, han hører os der. Nej, det tror jeg ikke, der er. Kom, kom. Carl, tror du, han gemmer armoren i køkkenet? Nej, men han er besættet. Nej. Amo, du ved. Jamen, han har det ikke. Jeg har kigget i fryseren. Undskyld, køleskabet. Hvad fanden altså? Der har du jo begge tingene. Ja. Det er han har is! Jeg har is! Det spiser vi senere. Det er en dårlig en. Ja. Okay. Hvor tror du, han gemmer det?